Hej, jeg hedder Cecilia, og jeg skulle lige lave en præsentation af hvem jeg er, og hvad jeg er ved at starte op. Jeg har spørgsmålene her, så jeg tager dem bare slavisk. Jeg hedder Cecilia Sørensen, jeg er fyldt 35 her i januar, og jeg er opvokset i Vandensbæk og bor nu i Hedehusene. Jamen lidt om mig selv, kort fortalt, jeg har et fuldtidsarbejde. Jeg har altid haft en drøm om at starte en virksomhed op, og nu var det nu. Den virksomhed, jeg er ved at starte op, er en street food, hvor vi har speciale i økologiske luksuskrebbes, den her lækre franske krebbes, men hvor vi differentieres fra andre, der står på strøget og laver pandekager med Nutella og jordbær. Der mener vi, at vi tager det, man ser i England og Frankrig, de her store krebbes med rigtig luksusfyldt og økologisk mad. Det jeg gjorde, nu siger vi, jeg har jo mange indover, der har været rigtig gode til at hjælpe, blandt andet min kæreste og kollegaer og ellers mit kæmpe netværk, jeg har fået, fordi jeg har været så åben om min idé. Det var, at jeg tænkte, jeg vil rigtig gerne have det her, det ikke bare skulle være en døgnflue, men noget, som har store visioner. Jeg har rigtig mange drømme om, hvor det her skal bære hen af. Vi er ydmyge, og vi er i start 1. Det første gang, jeg åbner noget, så alt var nyt for mig. Hvordan laver man et CVR-nummer? Skal det være enkeltmandsfirma? Der er ikke lige sådan en guide, helt præcis, hvad man gør. Der er så mange spørgsmål. Du tager nogle gange nogle valg, og så bagefter kan du se, jamen, var det klogt eller ej. Hvordan markedsfører jeg det her? Hvordan skal mit logo se ud? Skal jeg have et logo? Hvad skal mit navn være? Jeg tror, jeg brugte næsten et halvt år bare på at finde et navn. Men det er også fordi, jeg går op i det. Det her skal som sagt ikke være en døgnflue. Så jeg startede med at få lavet det her logo og det her navn. Det tog mig rigtig lang tid, og jeg er tit sådan en, jeg tror, jeg laver det om igen. Men nu holder jeg det, og logoet er blevet faktisk rigtig fedt. Jeg har selv været med til at lave skitsen. Og så har jeg fået en grafiker lige til at lave det sidste finish. Firmaet hedder Taste Copenhagen, og det er lavet som en by. Det her det er et lys, det er en jeg har fået fra mit netværk, der har lavet nogle lys. Logoet er blevet rigtig fedt, synes vi. Det har den her lidt rå gadestil. Det bliver nok ændret lidt igen, fordi der står street food forneden, og vi ved jo, der er noget, der hedder Copenhagen Street Food. Men vores firma eller mit firma er lavet, så det hedder Taste Copenhagen. Og der er en t-shirt, jeg har fået lavet. Nu skal være en uniform. Det bliver måske også lige redesignet, men det er bare for at fortælle, at vi vil gerne, udover bare at være en madbod, så vil vi gerne tage lidt ligesom Joe and the Juice, blive et brand, få et image. Man skal fandme have et lys med vores logo, vi skal have en trøje, man skal have en kop. Og samtidig med, så starter vi på strøget. Vi krydser fingre for at få en tilladelse i rød zone. Og så skal jeg købe min vogn. Jeg skal købe mine pander. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg får kapital til det. Hvordan jeg får varer ind. Hvor skal jeg gøre det? Hos Enco, AB Catering skal jeg selv ud på frugt og grønt og finde, eller ud på grøntsaget og finde noget. Rigtig mange spørgsmål. Men det gør det kun fedt. Og det er det, man gør, at man godt kan lide at være iværksætter, det er, du ved ikke, hvad den nye dag skal bringe. Der er så mange ting, du skal. Jeg har også en hjemmeside, jeg har Facebook, jeg har Instagram, jeg har allerede på en måned eller 2 over 1200 følgere. Ja, 1200 følgere. Så det er gået mere end forventet. Det vil sige, at jeg har faktisk fået følgere, uden at egentlig have et produkt endnu. Jeg har fået lavet en holder til vores mad, en krebbes holder. Helt vildt lækker, og allerede nu har der et nyt netværk meldt sig ind på banen og sige, måske kunne vi få sponsoreret de her holder, hvor de kunne få noget reklame på, lidt som man ser på pizzabakker. Gang i 1000 ting. Men det er rigtig fedt. Det var sådan lige kort, som jeg vil kunne snakke mere og mere om, hvad jeg går for rygte til,
hvorfor jeg har valgt, som jeg har valgt. Men det skulle være en kort præsentation, og det blev det. Hvad risikerer du, og hvad er konsekvensen, hvis det ikke går som håbet? Jamen, jeg startede for 0 kroner, kan man sige. Et logo koster 1000 kroner, jeg designer det selv. Panderne, de koster mellem 4 og 9000. Det sparer jeg op. En hjemmeside har jeg givet på 100 kroner på årsbasis. Jeg har selv lavet det hele. Kommer måske til at købe en anden template, lidt mere færdiglavet, men hvad har jeg ellers brugt penge på? Så jeg har brugt lidt penge på at få et design til den her holder. Jeg har fået det fra et andet firma i Frankrig, og fandt ud af, hvor de har fået den. Det har jeg fået tilsendt, det har jeg selvfølgelig brugt noget fragt på. Så indtil videre har jeg ikke brugt særlig mange penge på en opstart, og jeg har allerede fået rigtig meget ting. Så tænker jeg, jamen du har fået lavet t-shirt, den har måske kostet 200 kroner. Lysen, den fik jeg gratis, fordi jeg har lavet nogle konkurrencer på Facebook allerede, hvor jeg gerne vil have folk fra andre iværksættere kan byde ind med deres varer, så de kan blive tagget med deres nyopstartede firma. Så har de sponsoreret, jeg har fået olie, jeg har fået kaffe, nu har jeg fået de her lys. Så det, jeg har fået firmaet papir, de hedder inde i Papirøen, de hedder Oing Oing. De har udløjet en gevinst, jeg kan få lov til at dele ud til mine følgere i mine konkurrencer på Facebook. Så heldig for det. Så den store konsekvens er ikke, at at det at åbne en Krebbes vogn eller båd med det her, det har ikke det store tab, hvis det ikke går. Hvis du kører en restaurant, og du laver noget mad, der ikke er blevet gennemtestet og sådan noget, så har du hele restauranten, du skal have solgt igen, og alt det der, og møbler, du har købt ind. I og med, at du laver en street food vogn, du vil sige, du tester maden ud på gaden, en vogn koster, den jeg skal have, koster 25.000. Den kan nemt sælges igen, men nu starter jeg ikke op for, at det skal gå ned ad bakke, men alt kan ske. Men vi kæmper, men jeg bruger mit hoved fornuftigt, jeg smider ikke penge ud jeg låner ikke penge til noget. Tager det en god opstart og prøver at være fornuftig og få sponsoreret nogle ting, og så er vi oppe at køre allerede nu, er vi jo begyndt at få booket til noget catering, så allerede derfor måske hente nogle de sidste penge ind til at jeg kan købe den vogn, og så er jeg virkelig kommet i gang. Så ikke noget risikabelt lige der i hvert fald. Hvad du håber at kunne få ud af start som CC? Det er kort sagt, det er frihed. Jeg har arbejdet i rigtig mange forskellige arbejder, og det med at have en arbejde under andre, det kan være godt i nogle år, og så bliver så sker der bare et eller andet med min leder og jeg, og så skal jeg have et andet arbejde, eller jeg skal videre, så det kører ikke. Så jeg har altid godt kunne mærke, at det der med at være selvstændig, at drive noget selv, være ansvarlig, vi er altid er gode til noget her i livet, og det tror jeg, det er det, jeg er god til. Det er at udvikle ting, og tænke kreativ, gå på mod, tørre til chancer. Jeg er sindssygt spontan. Hver dag så er der en ny, jeg snakker med, eller en ny idé, og så det brænder jeg for. Men det er frihed, det er det, jeg glæder mig til, at se noget, kreere noget for nul, og så se det vokse. Få et brand, det går rigtig fedt, altså få et lanceret noget lækkert. Og sidst men ikke mindst selvfølgelig håber man da også på noget økonomisk frihed. Det er ingen tvivl. Altså, så ærlig er jeg. Jeg går lige penge. Så var der ikke flere spørgsmål. Hvis I synes jeg skal lave en anden video, eller jeg skal svare på nogle flere spørgsmål, så hellere skriv det. Jeg er villig til at svare på det meste. Så jeg håber det var nok, og jeg håber I kunne se det, lidt mørkt, men det er også klokken mange. Så jeg vil bare sige god aften, og tusind tak for at jeg måtte lave den video for jer. Og jeg håber selvfølgelig at høre fra jer, og jeg bliver taget ned i betragtningen. Og hvis jeg ikke gør det, så må jeg jo selv gå mediernes vej, fordi man vil komme til at se os i medierne. Ingen tvivl. Tak for nu.